Som franchisetager i Jura Danmark skal man være klar på at investere både tid og kræfter i arbejdet, men det belønner sig bestemt også i den sidste ende. Det har gjort, at jeg har fået mere frihed, både i forhold til at kunne bruge mere tid med mine børn, fordi man ikke skal arbejde 100 timer om ugen. Samtidig så har jeg også lidt større råderum i forhold til at kunne give mine børn nogle oplevelser og nogle ting, som jeg måske ikke har kunnet give dem før. Det fede ved at være franchisetager i Jura Danmark, det er en fri måde at arbejde på. Det er frihed under ansvar. Der er igen mange spændende arbejdsopgaver, nye mennesker hver dag, man snakker med, og gode samarbejdspartnere selvfølgelig. Noget af det, der også er vigtigt for en franchisetager, er også, at man kan lide at gøre en forskel for vores kunder. Det, at man ligesom giver dem en følelse af, at de er i centrum, at de ikke bare er et nummer i rækken, at vi er der for dem, at vi ligesom følger det hele vejen i mål. Jeg plejer at sige til mine kunder, at jeg holder dem i hånden fra start til slut, og det føles rigtig, rigtig godt. Derudover holder vi også nogle foredrag, hvor vi egentlig er ude og oplyse omkring de forskellige regler og love, der er inden for vores juridiske område. På den måde er der også kunder, som bliver opmærksomme på, at de har et behov for at få lavet juridiske dokumenter, og på den måde kommer til os. Baglandet i Jura Danmark hjælper mig med økonomi, kører løn og moms og skat, regnskaber i det hele taget. Det er med til at give mig en frihed, så jeg kan fokusere på mine arbejdsopgaver og det, som er vigtigt i forhold til at få udarbejdet de juridiske dokumenter og give den bedst mulige rådgivning til kunderne. Noget af det, der også er rigtig, rigtig godt i Jura Danmark, det er, at der er ikke nogen regler, der er ikke noget kontrol. Vi arbejder frit. Selvfølgelig følger vi de samme værdier som Jura Danmark, men man er fri til at træffe sine egne beslutninger og arbejder egentlig med frihed under ansvar, og det gør det til en rigtig god arbejdsplads. Eftersom jeg har fået mere tid til min familie og mig selv, og efter jeg har fået mere tid til at fokusere på den rådgivning, som er absolut bedst for kunderne, og det at kunne være der for kunderne, så har jeg bestemt ikke fortrudt, at jeg er blevet franchisetager i Jura Danmark.